Sådan laver du et nemt og hurtigt hus i Minecraft. Og det skal lige siges, at det her kun kan gøres, ved at man har sin egen server, hvor der er installeret et specielt plugin, eller man kan også gøre det, hvis man er owner, eller game mode på en anden server, men der skal være installeret et specielt plugin. Okay. Se, jeg kan starte med at bygge huset, og det kan jeg bygge. Jeg kan lige flyve ud og finde et sted. Så kan vi bygge det lige. Ej, ved du hvad, jeg bygger det bare herhen. Bygger det bare her. Men der er allerede bygget noget, så det skal jeg lige have udlagt først. Her. Der er lige sat noget hegn. Og det her, det er en server, en af mine venner har. Og jeg kan lige skrive IP-adressen her. 2 sekunder. Her. Skal jeg lige huske det. Og hvis ikke det virker, så er det sidste her, så bytter du lige rundt på de der 2 tal, som her. Hvis det ikke virker. Men jeg tror, det er sådan her. Jeg kan ikke helt huske det. Nå, Og hvis man kommer herind, så har vi rigtig brug for hjælp til at bygge og alt muligt. Så det kan godt være, at du bliver gamer, hvis du kommer herind. For vi har rigtig meget brug for hjælp. Ja, okay. Nu har jeg lavet frit plads til at bygge. Starter jeg med at lave den her 5 høj. Eller 6, jeg ved ikke, 1, 2, 3, 4. Ej, den er 5 høj. Og så går jeg ned til den anden ende her. Og laver 1. Og så skal det være en træøkse. Og man kan kun bruge en træøkse, ikke en diamantøkse eller stenøkse. Kun en træøkse. Så højre klikker jeg her. Og venstre klikker herop. Og så skriver jeg sæt og på. Og jeg vil gerne sætte hvad for nogle blokke. Jeg sætter bare stone brick. Her. Så sætter den det for en, så behøver man ikke selv gå og bygge det. Det er meget lettere. Og så hvor bredt vi gennem huset, det ser vi bare sådan her. Så laver man også bare lige igen. Og højre klikker med træksen, og venstre klikker heroppe. Og så skriver vi også sæt stone brick. Og det gør vi lige en gang til. Og der er en, der er indenfor, så man kan se. Her. Og skal vi gøre det lige. Ja. Venstre klikker. Og højre klikker. Når man højre klikker, så går den bare sådan lige væk og kommer tilbage igen. Den går ikke væk. Så jeg kommer bare lige sådan. Hakker lidt. Og jeg beklager, hvis der er noget baggrundsstøj, men det er fordi min søster sidder og ser fjernsyn. Ja. Nu har man så lavet væggen hele vejen rundt, og så kan vi nemt og hurtigt lige lave et træ. Og der tager jeg også bare stone brick her. Eller jeg kan ændre det igen. Og i stedet for at sige sæt stone brick, så skriver jeg bare det her. Fy, så kommer der 3. Man kan bare skrive det med alle de planker, man vil have, eller den blok, man vil have, og så kommer det her. Og hvis man har lavet noget forkert, så skriver man bare det her. Så kommer der under, så kommer det væk, det man har gjort. Men det er ikke så smart at gøre, hvis man har bygget rigtigt, så tager det bare endnu længere tid. Ja. Og jeg skal vise noget rigtig sejt lidt, som man kan gøre. Men det kan også være lidt besværligt nogle gange. Så det er ikke alle, der kan gøre det. Men jeg gør det sådan her. Og bare lige for at gøre det lidt sådan pænt, gør jeg sådan her. Et i hver modsat hjørne. Og jeg tager trækken igen. Og så kommer det sådan en helt vejen rundt.
Og det kan I gøre en gang til. Her. Det er i hver modsat hjørne. Sådan. Så har vi bygget et lille hus. Og den lægger lige. Det her er bygget. Det er bare lidt andet. Jeg kan finde ud af det. Nå, så sætter jeg lige nogle af dem her. Så der kommer lidt lys. Og vi vil også gerne have gulvet i en anden farve. Så der markerer man også bare fra hjørne til modsat hjørne. Jeg håber lige, så det går lidt hurtigt. Og der sætter vi også bare 3. Hov. Se, nu lavede jeg noget forkert. Skal jeg bare sådan her. Undo. Så er det væk. Håber jeg lige er hen igen. Hov, hvad sker der lige? Sådan. Skal vi lige have der. Sådan. Og det rigtige seje, jeg vil vise jer, det er, at man kan gøre sådan her, men det er ikke så smart at gøre. Man kan gøre sådan her. Det er ikke så smart at gøre, men man kan godt. Så jeg markerer op i loftet. Lige til det andet hjørne. Og så siger jeg set water. Og så sætter den vand. Så kan man hoppe i op fra. Ui. Men man kan også bare sætte 3 i stedet. Der kan man hoppe ned. Men det er det her, der sker nogle gange. Det er så smart. Så jeg har tænkt mig lige at fjerne det igen. Og man kan også gøre det med lava. Nå. Ja, det var så det.